En kamp, hvor der slet ikke er noget på spil andet end æren mellem Panama og Tunesien. Begge hold altså med 0 point, så hvem skal hjem med lidt point på kontoen, eller skal de have et værbo for at komme hjem med i hvert fald lidt af skinnet på det? Ja, det kan jeg slet ikke forestille mig. Jeg kan slet ikke forestille mig, at Panama i nærheden er på noget som helst point. At de er simpelthen så dårlige, altså de jubler jo fuldstændig vanvittigt meget, bare de skruer en kasse, og det er jo et eller andet sted smukt nok. Ja. Og jeg tror også, de kan finde på at skrue mod tunesierne, men tunesierne vinder med minimum 3, om det så bliver 4-1 eller 3-0. Det må vi se, fordi det der Panama, det er simpelthen bare for ringe, altså. Jeg synes, det var et fremragende spil at spille Panama til at få et rødt kort til os 5-80 mod England. Og det havde de sandt for dyden også fået, hvis der havde været bare en lille smule mere på spil i anden halvleg, at de skulle have kæmpet et eller andet hjem. Nu får du odds 8 på, at Panama får et rødt kort. De banditter der i en kamp, som jeg regner med, bliver bare en lille smule mere jævnbyrdig end mig. Hvis de først begynder at tabe os til tuneserne, så kommer de til at losse 4-5 tuneser op på tilskuerpladserne. Odds 8, mand! Det skal da prøves. Åh, det er stærkt. Og jeg har altså også set mere fidus til de der tunesere, end jeg har til Panama. Så jeg spiller bare det rene tunesiske sejr der. Jeg behøver ikke så store sejr der. Men Panama, de er helt umulige. Og kommer de først bagud, ja, så bliver de frustreret og irriteret og alt andet der. Så. Ja, altså, ja, og inden den her kamp, der stod rødt kort til dem til os 5-80. Da anden halvleg gik i gang, stod de på livebetting til odds 3. Så stor forventning var der. Altså, det er lige pludselig, de er sgu bindegale, de der. De er jo bindegale. Panama og Tunesien, vi tror altså på tuneserne, så tror vi, at Panama de mister hovedet, og der er en dommer, der lige hiver en billet op af lommen der. Og så skal vi minde om, at der selvfølgelig er den her jackpot-pulje, den gælder på alle VM-kampe, også selvom der ikke er særlig meget på spil. 100.000 til deling til alle, der spiller minimum 50 kroner.